Hvis nu, at jeg siger oldtidskundskab, hvad er så det første, du tænker på? Du tænker nok, at det lyder lidt tungt, eller det lyder lidt kedeligt. Og hvis du som så mange andre også tænker sådan her, vil jeg i dag forsøge at åbne oldtidskundskaben sådan lidt op. For der er nemlig rigtig mange interessante historier og fortællinger fra antikken, som stadig har indflydelse på os i dag. Hvis jeg fx siger Harry Potter, så er det nok ikke antikken, du tænker på som det allerførste. Men i dag vil jeg finde den forbindelse og vise dig, hvorfor oldtidskundskab faktisk er spændende. Til at starte med her, der vil jeg lige snakke lidt om, hvorfor jeg egentlig laver den her podcast, og hvad den her podcast-serie skal gå ud på. For det første, så synes jeg selvfølgelig selv, at det her med oldtidskundskab, det er spændende. Jeg har også altid godt kunne lide fantasy, og det er det, vi lige kommer til at kæde det sammen med i det her afsnit. Men den her podcast kommer også i kølvandet på den her EPX-uddannelse, der er blevet offentliggjort, eller hvad man siger, der er blevet opfundet, eller fundet på af ministerne, at den skal til at være her. Og der har Mathias Tesfaye, nu vil jeg ikke gå alt for meget ind i politikken i det, men han har lidt på en måde solgt den her uddannelse på at være til dig, eller til dem, der ikke kan lide, eller ikke dig, til dem, der ikke elsker oldtidskundskab, at de skal simpelthen vælge den her uddannelse for at undgå at få det. Og der er blandt andre formanden for Klassikerforeningen, Anders Klarskov Christensen, og andre oldtidskundskabslærere træt af den måde, han ligesom selv den her uddannelse på, ved at nedgøre oldtidskundskab. Det kan jeg også godt følge ham i, fordi jeg synes, det er også forkert sådan at sælge den på den måde, fordi jeg tror, der er mange unge mennesker, der ikke ved, hvad oldtidskundskab det er. De kommer til at blive helt bange for en STX-uddannelse, fordi at han siger, at du skal ikke tage den her uddannelse, hvis du vil undgå oldtidskundskab og alt sådan noget. Og det synes jeg, det er forkert, fordi der er mange, der ikke har prøvet oldtidskundskab, eller ved, hvad det reelt går ud på. Og der kan man godt komme til at blive skræmt for det, eller holde lidt væk fra det på en eller anden måde, fordi at det lyder som lidt farligt, når det er, han siger, det skal man ikke have. Selvom man ikke siger det direkte. Der er selvfølgelig nogen, der godt kan lide oldtidskundskab, men det er jo bare, igen det her, det er jo ikke noget, man hører særlig meget til om i folkeskolen med oldtidskundskab. Så det er noget, man ligesom skal prøve sig frem med, når man først er gået på gymnasiet. Så hvis man ikke rigtig ved, hvor man er henne, så kan det også være svært at skulle vælge en hel uddannelse fra på grund af det her. Men nok om, hvorfor vi laver den podcast her. Nu vil jeg til at forklare lidt om oldtidskundskab. Når vi snakker oldtidskundskab, så kan vi ikke undgå at nævne guderne inden for den græske mytologi. Guderne, dem er der mange af. Du har nok blandt andet hørt om Zeus eller Poseidon før, måske endda Athene. Og dem er der så også mange myter og historier omkring. Guderne, de har blandet sig lidt på kryds og tværs, både med at brødre og søstre får børn sammen også og sådan noget, og det er lidt en form for mærkeligt familieforhold, de alle sammen har til hinanden. Det gør så også, at mange af dem tit er uvenner, og der er noget drama imellem dem. Og det kan godt minde om nutidens reality. Den måde, at der ligesom altid er parter, der er uenige, og de ligesom altid også har nogen på deres side, og nogen mod dem også. Det kan blandt andet være, at deres børn, halvguderne, de er uvenner, og derfor bliver guderne også uvenner, i og med, at de har det her form for tilhørsforhold til hinanden. Det kommer vi også til at se et eksempel på senere, hvordan at en gud hjælper en af sine børn her. I det her eksempel er det så kyklopen Polyphemus, der får hjælp af sin far Poseidon. Hør mig, sortenloksgud Poseidon, skælvernes herre. Er jeg din søn, og er du tilfreds med at være mit ophav? Lad da Laertes søn Odysseus, Trojas Robra, aldrig mere komme hjem til Ithakas knejsende klipper. Og om det er ham beskåret at se sine kære og atter stå i sin højenloftshal og nå sit fædrene hjemland. Lad det ske ilde og sille med tab af alle hans svende og på et udlandsskib og med nød og jammer derhjemme. Det var hans bøn, og den hørtes af sortenloksguden Poseidon. Det I hørte her, det var en oplæsning fra Homers Odyssé. Det var det udsnit, jeg henviste til før, hvor jeg snakkede om, at en gud, der hjælper en af sine børn, kyklopen her, Polyphemus, er en kyklop, og kykloper, de er sønner af Poseidon. Og det ser man her, at
kyklopen Polyphemus kommer med en bøn til sin far Poseidon om, at Odysseus her aldrig skal komme i land, der hvor han gerne vil længere, at han skal blive ved med at drive rundt ud på havet, uden at kunne komme ordentligt hjem. Når vi snakker tekster for oldtidskundskab, eller som vi bruger i oldtidskundskab, kan vi ikke komme uden om Homer. Homer er forfatteren bag Iliaden og Odysseen, som er de her 2 tekster, der er meget grundlæggende for oldtidskundskab. Det der er med Homer, det er, at det vi kalder det homeriske spørgsmål. Man ved ikke, om Homer direkte har været en person, eller det ligesom har været en gruppe af forfattere, der har været under navnet Homer, eller om der overhovedet har været nogen, der hed Homer, eller det er bare et navn, der er opstået lige pludselig, samtidig med de her historier blevet fortalt. Homer, han har jo som sagt lavet Iliaden og Odysseen, og i Iliaden ser man en helt, Achilles, som er lidt mere den her typiske krigerhelt. Han får æren ved at kæmpe og ved at vinde slag, og det er ligesom af den måde, han kommer til at være igennem. Han kommer også til at udvikle sig. Det er jo en typisk måde, man ser hen over de her historier, hvordan en karakter udvikler sig i løbet af historien. I Odysseen er helten Odysseus, og ham følger vi som en leder for et mandskab. Odysseus er en helt, der ikke rigtig har nogen, altså han har ikke nogen kræfter, han kan ikke noget vildt, han er ikke halvgud eller noget, men han har et sind og et hoved, der fungerer rigtig godt, i og med at han er en god leder, men også han har styr på, hvordan han skal komme ud af situationer og løse problemer. Under hans hjemrejse, som Odysseen handler om, efter et slag i Troja, hvor det hele omhandlede den her trojanske hest, som Odysseus havde ligesom fundet på ideen med, så ville han jo gerne hjem, og det lykkedes ikke rigtig for ham i første omgang, fordi han bliver sendt rundt omkring på nogle forskellige øer, fordi det er svært at sejle og svært at navigere, og ender med at stå over for en masse udfordringer på den måde. Blandt andet møder han kyklop Polyphemus, som kommer til at tage ham til fange i lidt en form for, måske kunne man kalde det misforståelse, men de har i hvert fald ikke helt forberedt sig godt nok på, hvordan Polyphemus vil gribe det her an. Og her ser man bare, at Odysseus han er en formidabel leder, fordi Polyphemus begynder at simpelthen at spise nogle af de her mennesker, han har med i sit mandskab, som også er med til at blive fanget. Men her ser man så, hvordan at Odysseus han er i stand til at kunne ofre nogen fra sit mandskab for at redde nogle andre. Han overvejer på et tidspunkt, hvor Polyphemus falder i søvn i grotten, bare at hugge ham ind med hans sværd og dræbe ham. Men han ligesom godt, det går op for ham, at hvis han gør det, så vil de aldrig komme ud i live, i og med at Polyphemus han har sat en kæmpe stor sten foran deres grotte, eller foran den grotte, de er i. Så den vil de ikke kunne flytte, medmindre at de kan bruge Polyphemus. Så det Odysseus han gør sammen med hans mænd, det er, at han finder en stor olietræspæl. Det bruger han til at prikke Polyphemus i øjet sammen med sit mandskab, og får båden rigtig godt ind, så Polyphemus mister simpelthen synet. Polyphemus kan så derfor ikke se dem, og Polyphemus han er så sådan en forhyrte. Han har de her får, som så bliver lukket ind i grotten hver aften. Dem lukker han så ud en morgen på et tidspunkt, og her er det så Odysseus igen er smart at løse problemerne, ved at de så gemmer sig blandt de her får, eller faktisk hænger under dem. Så når Polyphemus han lukker dem ud, så lukker han også Odysseus ud. Her ser vi, hvordan Odysseus han bare får løst problemerne, og selvom man ikke har nogen kræfter, så får han stadigvæk overvundet så stor en kæmpe, som kyklopen er. Så det er bare en af de situationer, Odysseus kommer ud fra den her. Men hele vejen igennem den her historie om Odysseen, ser man også, hvordan Odysseus han udvikler sig. Han er nemlig klog, og han er smart hele vejen igennem. Men man ser også, hvordan han udvikler sig på en eller anden måde, i at med, at der er så mange forskellige ting, som er livsfarlige, som ingen andre før har overlevet, som Odysseus han ligesom overlever, fordi han lige er lidt smartere på en eller anden måde. Ikke fordi smart, men også som om, at han er klogere, han tager nogle andre valg og nogle bedre beslutninger. Han er også forberedt, og det er også noget af det, han er god til, at forberede sig noget der. Og den her form for udvikling, den ser vi jo også i blandt andet fantasy, hvordan vores hovedpersoner, vores helte udvikler sig her. Run, I told my teammates. The other exit. They ran for the locker room, but with another wave of Joe Bob's hand,
That door also slammed shut. No one leaves unless you're out, Joe Bob roared. And you're not out until we eat you. He launched his own fireball. My teammates scattered as it blasted a crater in the gym floor. I reached for Riptide, which I always kept in my pocket, but then I realized I was wearing gym shorts. I had no pockets. Riptide was tucked in my jeans inside my gym locker, and the locker room door was sealed. I was completely defenseless. Another fireball came striking towards me. Tyson pushed me out of the way, but the explosion still blew me head over heels. I found myself sprawled on the gym floor, dazed from the smoke, my tie-dyed t-shirt peppered with sizzling holes. I just came across the center line. 2 hungry giants was glaring down at me. Flesh, they bellowed. Hero flesh for lunch. They both took aim. Percy needs help, Tyson yelled, and he jumped in front of me just as they threw their balls. Tyson, I screamed, but it was too late. Both balls slammed into him, but no, he'd caught them somehow. Somehow Tyson, who was so clumsy, he knocked over lab equipment and broke playground structures on a regular basis, had caught 2 fiery metal balls speeding towards him at a zillion miles an hour. He sent them hurtling back towards their surprised owners, who screamed, "Bad!" as the bronze spheres exploded against their chests. The giants disintegrated into 2 columns of flame, a sure sign they were monsters, all right. Det du lige hørte der, var et lille uddrag fra Percy Jackson, som var et godt eksempel på, hvordan fantasy lige pludselig kan lave en volleyballkamp om til en dødelig kamp mod 2 giganter. Det er noget af det fantasy kan, om hvordan hverdagen lige pludselig kan være helt anderledes, end det man ellers får det til at være. Det er noget af det Percy Jackson kan, fordi Percy, vores hovedperson her i Helten, er en almindelig dreng fra Upper East Manhattan, som bor der omkring New York. Han går i skole, han er svært ved det og sådan noget, men lige pludselig finder jeg jo så ud af, hvordan det kan være, at han har ADHD og blandt andet ordblind. Det er fordi hans far er guden Poseidon, og at han hele tiden har haft hans hoved indstillet på oldgræsk, så derfor har han ikke kunne læse engelsk. Fordi at han kunne læse oldgræsk i stedet for. Hans ADHD, det er ikke bare fordi han har svært ved at sidde stille. Det er simpelthen fordi hans krigerinstinkter sidder og blusser ud gennem blodårene på ham. Der er en grund til, at han ikke kan sidde stille i hvert fald. Han er en født kriger, i og med at hans far er en gud. Så det gør det lidt nemmere for Percy. Der er nogle undskyldninger for årsagerne, og det er også det, der gør, at enhver lille dreng, der sidder her måske lidt svært i skolen, ligesom kan leve sig lidt ind i det her. Men hvad nu hvis det var mig, der havde de her krigerinstinkter? Og det er en fed måde at, ligesom at bygge en historie op på. Det man ser her i også, det er hvordan at hele tiden, at det er ligesom underdoggen, der vinder på en eller anden måde. Der er jo ikke nogen, der forventer særlig meget af en spinkel 12-årig dreng, som Percy han er. Men alligevel får han vendt det hele, fordi han er helten, og han ligesom har det rigtige sindelag også. Han har selvfølgelig også nogle kræfter, der gør, at han er god. Men noget af det, som fantasy kan, det samme med Harry Potter, det er at få lavet den her lille spinkle, almindelige dreng, om til at være helten, der lige pludselig er den, der vinder det hele. Det vi også nogle gange ser i nogle af de her fantasy-historier, det er den måde, at den her hovedperson kommer ind i en helt ny verden. Det, der kaldes en parallelverden. Det er altså en form for magisk verden, der fungerer side om side med den almindelige verden. Her er Percy jo ikke vant til den her verden. Han har ikke kendt til den før. Han finder først sent i hans liv ud af, at han ligesom er Poseidons søn og kender til den her verden. Så derfor bliver vi introduceret til den her verden samtidig med ham, hvilket gør det nemmere for forfatteren ligesom at forklare nogle af de her ting, der sker rundt omkring ham, og hvad det er. Det sker blandt andet også for Harry Potter, hvor at vi ser, hvordan han ligesom bliver
introduceret til hele den her magiske verden senere i sit liv, hvor han først sent finder ud af, at han er søn af 2 store troldmænd, eller en troldmand og en heks, ja. Det vi også ser lidt her, det er, hvordan de lige pludselig altid bliver den udvalgte, eller den meget kendte, den der ligesom skal ud og redde verden. Harry Potter er ligesom allerede i forvejen kendt i hele, hele den magiske verden, på grund af hans forældre, og på grund af, at han er drengen, der overlevede den der dødsforbandelse. Percy Jackson ser også lidt det samme i og med, at han er en søn af en af de 3 store guder, som er Poseidon. De andre 2 store guder, det er Zeus og Hades, og de plejer normalt ikke at få børn sammen med mennesker, men det har Poseidon gjort her, og det er derfor Percy han er speciel. Så det kan godt være, at der ikke er mange, der kender til ham, ligesom inden han kommer ind i verden, men når han så kommer ind, og man finder ud af, at han er Poseidon, så kommer alle til at kende til ham. Og det er ligesom det, der gør, at også igen, at han er lidt den store held i det her. Fordi han bliver den udvalgte på den her måde. Det ser man også i Ringenes Herre, for eksempel, som også er et eksempel på fantasy. Det er dog lidt mere sådan noget klassisk fantasy, eller hvad man siger, der handler mere om tingene i middelalderen, hvor det er ligesom sådan en verden, det udspiller sig i. Her ser man så også Frodo, han bliver kendt i hele, alle de verdener, der er der i, som den her ringbærer, ham der ligesom skal få ringen op til Mordor og få den smeltet. Så vi følger ligesom altid den helt store held i fantasy, når der er aldrig nogensinde, at vi kun følger for eksempel hovedpersonens makker. For det, hvis vi skal kigge på det her igen også, så kan vi også altid se, at hovedpersonen er aldrig alene. Hovedpersonen har altid en makker i Harry Potter, der er Ron Weasley. Her i Percy Jackson, der har han Grover. Og i Ringenes Herre har han den altid trofaste Sam. Det kan man også se i antikken, at det er noget, der kommer derfra, fordi at Achilles i Iliaden har også hans trofaste væbner og makker Patroklos altid med sig. Så på en eller anden måde, så er der altid det her med, at helten har en sidekick på den her måde. Okay, nu kan det godt være, at du er ved at træt af at høre om fantasy og oldtidskundskab, men jeg håber, at det her har været med til at vække din interesse for begge dele. Jeg synes i hvert fald, at det er spændende den måde, man kan koble dem sammen på, og sidde og hele tiden undersøge de her måder, tingene hænger sammen på, hvor man ser de her træk, der stammer tilbage fra noget, der er sket for 4-5.000 år siden, eller ligesom en historie, der er blevet lavet dengang. Det er, hvad der vækker min interesse, og derfor håber jeg også, det har været spændende for dig at lytte med til det her afsnit af podcasten, og jeg håber, at du vil være med til at lytte i næste afsnit, hvor vi kommer til at kigge på, hvordan antikke bygninger stadigvæk ses rundt omkring i verden, eller hvordan man i hvert fald ser skulpturer og søjler, der er inspireret af antikken. Jeg håber, du synes, at holdet er blevet lidt mere spændende nu. Det var i hvert fald det, målet var med podcasten. Og at du ikke helt faldt i søvn undervejs. Tak for i dag. Vi lyttes ved.